Nej, ikke kloakken igen. Nu vil jeg prøve noget nyt. Wow! Wow, hvor er jeg? Wow! Hjælp! Giv agt! Er du ved at drukne, min ven? Nej! Prøver bare at finde ud af, hvor jeg hører til. Vil du med mig? Jeg skal ned i kloakken. Nej, der har jeg været. Nå, men så held og lykke da. Hej med dig. Hvem er du, og hvor kommer du fra? Har du set min ven? Jeg har ledt efter ham i 12 år. De 12 år! Uden at finde det lød efter. Så er havet ikke noget for mig. Så god tur hjem der, og held og lykke med din søgen. Så... 1, 2, 3, 4. Til højre jeg gik, da jeg var 4. Pas på! Du står i vejen. Jeg skal forbi. Ej, jeg er okay, Jeg er lykkelig. Jeg er lykkelig. Hvad er det? Hvad siger du? Jeg har det sjovt. Jeg er i min bedste alder. Men jeg er sulten. Hey, jeg hedder Lonnie. Hvem er du? Og jeg er adopteret. Jeg leder efter lykken. Har du set den? Ja. Den gik den vej. Jeg mener den vej. Hvem er du? Og hvor er jeg? Ej, jeg har fedt. Det er lykken. Ej, er det rigtigt? Det er det, jeg har let efter. Intet problem, du. Jeg hedder Lonnie. Ej, jeg føler mig orange i dag. Hvad? Er der nogen efter mig? Jamen. Hvad er klokken? Har jeg fået mad? Hvad? Hvem er du? Ej, det er godt vejr. Det er snart sommer. Er Du vand må hellere godt? tage tilbage. Tilbage. Frem, baglæns. En sten og den helt rigtige farve. Wow, det her er lykken. Giv agt, lille dråbe! Så kom du alligevel i kloakken.